Phnom er det ægte, uspoleret Thailand med autentisk landsbystemning og kilometerlange sandstrande. I skal bo på det prisbelønnede Ave Resort og Spa, der ligger helt ned til stranden. Perfekt til forkælelse og afslapning. I bor i et smagfuldt indrettet deluxeværelse under grønne palmer og blå himmel. Nyd lækre måltider med udsigt til havet, personalets venlighed og gode betjening, og poolen med soldæk helt ned ved stranden. Tag på dagsudflugt til tropeøen Koh Samui. Se de lyserøde delfiner i Kanombugten. Bad i vandfald i regnskoven og gå på opdagelse i spektakulære klippehuler. I kan også besøge det lokale marked i Kanom og nyde, at I med 12 nætter på hotellet har god tid til både oplevelser og afslapning. Checkpoint Travel. Unikke rejser til Thailand.